propaganda. Jakara rækker Lopud, hvor jeg ikke er Luganda. Hej, jeg hedder Lopud, og jeg bor i Uganda. Det her, det er til mit bo. Her bor en masse små insekter, men det vil jeg fortælle om lidt senere. Fordi det her, det er min landsby. Her bor jeg sammen med hele min familie. Kom, så skal jeg vise jer det hele. Som om min moster er ved at male korn. Hun synger altid, når hun arbejder. Det er min bedstemor og to af mine kusiner. Og det der, det er min bedstefar. Han har 6 koner og 25 børn, og han er meget gammel. Det er her, vi laver mad. Det er mig, der sørger for, at der altid er ild i bålet. Det her, det er min hytte. Her sover jeg sammen med min mor, og min lille søster og min storebror. Min mor er også i gang med at male korn. Hun tynger heldigvis ikke, når hun gør det. Nu bliver min lille søster ked. Jeg er heldigvis rigtig god til at trøste hende. Det er her, hvor vi gemmer vores mad. Det her er majs, som vi laver grød af. Det spiser vi hver dag. Nu er min storebror ved at lukke gæderne. De kommer ud hver morgen for at græsse. En storbror går med dem og sørger for, at de kommer ind igen. Han går altid sammen med de andre store drenge. De har altid deres buer og pig med. Nu kommer Lange Ora med sit legetøj. Det ser let ud, men han er den eneste, der kan finde ud af det. Han styrter altid rundt med den der pind. Se, vi har også høns. De har lige fået kyllinger, og det er rigtig søde. Vi har også 3 hunde, men den ene er stukket af, og vi ved ikke, hvor den er løbet hen. Så nu har vi kun 2 tilbage. Drengene har selv lavet bolden med gamle plastikposer. Piger spiller aldrig fodbold. De spiller angelæs. Det er sådan en slags stenleg. Man skal være lynhurtig og god til at kaste og gribe. Nu skal der vist noget. Nogle gange flyver termitterne op i luften. Så er der pludselig ingen, der spiller fodbold eller stenleg. Så fanger vi alle sammen termitter. Thank you.
er lidt ligesom nødder. Så er der mine to bedste veninder, Luca og Venia. De er vilde med at danse. Jeg synes nogle gange, det kan være lidt pinligt. Så kommer min moster og alle de andre, og pludselig er der fest i byen, og alle danser og synger. Til sidst vil jeg vise jer vores smarte love. Tak fordi I kiggede med. Kan I have det godt? Hej hej!